godmorgen alle sammen. Som I kan høre, jeg er lidt træt. Men i den her video vil jeg tage med til en på en tur til Rømø. Bare sådan en lille hyggetur, vi skal på. Så jeg tænker, jeg vil tage med. Så lad os altid bare gøre igennem den her video. Og så hoppede jeg over min bedste venners bil. Og selvfølgelig det, man kender bedsteforældre bedst for. Og så kom solen frem, fordi solen skinner altså på en vinder. Kan du komme ud? Altså, det er slemt. Hvad er slemt? Dit outfit, seriøst. Outfit er flot. Jeg kan se det. Det ser mindre ud, end du er. Du ligner bare sådan en smøl. Du ved bare. Men altså, det tror jeg ikke helt personligt. Jeg skal vinde. Jeg må være endnu på det. Jeg er kav. Når vi tager det ned fra næsen. Den der ligner dejlig der. Fuck dig. Når man siger, at hun og Aya ligner hinanden. Hello, motherfucker. Ej, jeg kan se mig selv. Mormor, hun er så lav, jeg ikke kan se hende. Hvad er det, she say? Fik vi noget mere fast food? Nej. Hvad er det der? Åh, den er mig så. Nej, den er sgu da helt. Er den ikke fin? Det ligner morfar. Og så lige ned på stranden. Og så fandt jeg nogle kopper. Jeg synes, de er så søde. Og så sover jeg ellers resten af dagen.